Hvad så der? Dobbelt. Boys, lige her. Så er vi i gang med vores... Call out penalties. Ja, jeg er uden for klar. Ja. Vi er på et mål her. Et 11-mandsmål. Bare lige en fact. Ja, I ved, hvad jeg mener. Og så kan man enten vælge... Så skal man sige ind i kameraet, hvor målmanden så ikke skal høre det, han holder sig førende. Så kan man sige... Eller gætter en vej. Top venstre, top højre. Ja, top venstre, top højre, og så nede i venstre og nede i højre. Og så i midten, den kan både være oppe og nede. Og så har man så 5 forsøg, og så skal man så score flest gange. Og hvis den ikke er dernede, hvor man sagde, at den var, altså hvis jeg skyder over i højre side, og sagde nede i venstre side, så tæller det heller ikke. Og selvfølgelig, hvis målmanden redder den, så er det også en fejl. Og vi siger, at det der, det er venstre hjørne, og det der, det er højre, og så top venstre, og top højre, og så ja. Det er jeres venstre, hvis jeg kan sige det på den måde. Og hvem starter på hvad? Ja, hvad er straffen, Jacob? Straffen er... 2 skud fra midten, det er helt fra 6 meter. Okay. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Ej, det er ikke okay. Så starter jeg med at stå. Ja, hold dig lige for ørerne. Og kig væk. Top venstre. Top venstre. Okay, er du klar, Anders? Ligger liv, vel? Nede højre. Jakob, så. Ja, mand! Nede højre. Ligesom Anders. Godt, Anders! Et noget til mig. Nede venstre. Derovre. Sådan, Jacob. Er du klar? Are you ready? Du vidste bare, jeg skulle derovre. Midten. Og jeg prøver at få den oppe, men det er lige meget, om den oppe eller nede. Okay, så langt. Du skød den oppe i deroppe, eller så? Det er jo første gang, jeg ser bag Jeg var nede. ikke helt sikker på, om det stod nede. Ja, mand! Hvad sker der, Jacob? Så er det altid dig, der vinder. Lige med den. Lige med den. Der. Ja. Du har skudt de der 2 nede. Nede venstre. Sådan, Anders. Nej, hvad? Hvor skal det ske? Jeg har vundet, hvis jeg har egentlig ikke. Jeg har slået 2 gange. Ja, du har vundet. Nå. Men nu har jeg jo vundet, så. Oppe i venstre. Hvor? Ja, skiftet skal være resten. Er det oppe, det der? Det er lige meget, du har vundet alligevel. Jeg har kun en tilbage, og det er oppe højre. I hvert fald løgn. Nå, din højre. Nej, jeg vinder fucking alle sammen, mand. Hvad skal du sige lortet? Jamen, jeg skyder op højre. Nu går jeg lige efter Jakobs hoved. Nej, hvad laver jeg? Sejr til Anders. Stor sejr. Nå, men så er det jo 2 skud. for 6 meter. Første skud. Fuck, jeg er bange, mand. Jakob, så mærkeligt.
Ja, kom du med herover? Nå, men det var alt, hvad vi havde for den her omgang. Football, ja. Fodbold. Så er der stik andet at sige en... Double boys. I... Det. Video!